Velkommen til denne gennemgang af Flip Learning, med en som fagudvalgsbrug på KSS af Pernille Lorentzen. Hvad er Flip Learning? Flip Learning handler om at frigive tid til undervisning, som understøtter elevens læringsproces. Her skal man altså forstå undervisning som elevernes egen tid til fordybelse i praksis. Flip Learning bygger på, hvad man kan kalde en didaktisk tænkning, som sætter formål, mål og indhold i undervisning ind i en ny kontekst, hvor altså fokus bliver flyttet fra undervisning til læring med elevens forståelse, udbytte og mening i centrum. Hvorfor anvende Flip Learning? Elevers rolle under tavlegennemgang vil ofte være passiv og beror sig på sådan et forståelsesniveau, man undervejs håber på, at alle forstår. Måske du ofte eller løbende undervejs i din gennemgang i plenum spørger, er I med? Forstår I, hvad jeg mener? Hvortil alle næsten uden undtagelse vil svare ja. Og når man er færdig med sin gennemgang på tavlen, kan der være ganske lidt tid tilbage til at gå til de egentlige øvelsesopgaver, som skal lære eleven at anvende sin nye viden. Der var nok alligevel en del, som ikke helt forstod meningen. Og der kan man jo så stille sig selv det spørgsmål, for du stillet refleksive spørgsmål til alle elever. Hvad med de dygtige? Springer du ofte dem over, fordi du ved, at de nok har forstået det? Ved Flip Learning kan man indhente uanet mængder tid ved at skære den informative del af undervisningen væk, og så i stedet servere den som forberedelse. Så har eleverne også lidt tid til at få brikkerne til at falde på plads i. Ja. Ved brug af Flip Learning, så vil lærerens rolle gå fra at skabe tavlegennemgående undervisning til tidsmæssigt og aktivt at kunne støtte op om den enkelte elevs læring i den undersøgende og praktiske fase. Og i den fase oplever man ofte, hvor eleven har misforstået tingene undervejs, eller man ser, at det her, at lyset går op for dem. Flip Learning er oplagt at bruge til alle typer opgaver i alle fag. Man kan ved hjælp af Flip Learning sørge for, at eleverne møder ind til timen med gennemgået fagbegreber og en førviden, som de kan anvende og derved bedre indlære. Dansk Lærer har gjort brug af undervisningsmetoden i mange år, simpelthen ved at sende tekster til læsning hjem til eleverne som lektie, og derved bliver der frigjort tid i lektionen til at gå i dybden med de danskfaglige aspekter i stedet. Se, nu handler det jo ikke om, at der så er tid til at nå 20 regnestykker mere, end de 5, man ellers ville have nået. Men nu er der simpelthen tid til, at man kan sikre sig, at alle elever har forstået det, vi rent faktisk ønskede at lære dem, samt også at understøtte alle 3 grupper af elever, som jeg vælger at kategorisere som værende de udfordrede, de alderssvarende og de dygtige. Ja. Okay, hvad gør du så? Hvordan du rent faktisk bruger Flip Learning, det skal jeg nok vise dig på fagudvalgsmødet, så nu er du klædt lidt på i forhold til tankegang omkring det. Godt.